30 soldat. Det er det general Thomas, og i dag skal vi bekæmpe fjenden i Broforce. Jeg vil gerne til en morgenserie, altså jeg uploader den her hver dag i 10 minutter, hvor de ikke er redigeret. Og vi begynder bare arkaden. Play offline. Ja. Okay, og vi er i helikopteren. Fantastisk. Ja, okay, vi er simpelthen Rainbow hedder den. Fantastisk navn. Boom, vi skal have smadret, så får vi lidt mere Bromando. Wow. Vi er Rainbow igen. Vi skyder alle dem hos. Der døde vi pis. Vi er Rambo igen. Holy shit. Skulle der eksplosion over det? Sådan gjort. Og der var eksplosioner over det hele. Sådan. Og vi har dræbt hele 4 stykker. Fantastisk. Broen brænder allerede. Okay, så skal vi lige ned og bekæmpe nogle fjender. Ah, nej. Hvad var det? Hvad fanden var det? Okay, hvor en... Wow. Du kan bare gøre det der. Smadrer vi lige igennem det hele. B.A. Baracus. What? Hvorfor er det en flammekaster, han har? Hvorfor er det ikke en flammekaster, han har, skulle jeg nok spørge. Hvis jeg kunne komme herop, ville det være fantastisk. On der. Boop. Stød. Sådan. Yeah. Vi Rambo igen. Jeg tager på hvilken noget der, jeg ved ikke hvad. Okay, så jeg smadrer dem alle sammen. Brodel Walker. Jeg har simpelthen en shotgun. Shotgun power. Woo. Woo. Bum. Værsgo. Der skal være noget eksplosioner. Sådan der. Det var jo easy peasy. Okay. Det var trist det der. Hvad var det der? I kan jo bare selvmord eller? Fucking idiot. Wow. Okay. Vi skal op. Boop. Fucking idioter. Det var bare deres egen død. Ja. Okay. Bum. Hvad er den der? Det er simpelthen sådan en, så flyver den bare op. Dø jeg lave sammen. Døde jeg. Pis. Det var ikke meningen. Brohard. Hvad er det? Hold kæft. Men sådan, fordi de har deres special attacks. Men man styrer på T, Y, U. Og de er lidt underlige controls. U, den er, der gør man bare det der hak noget på. Hak. Jeg tror, jeg er død igen.
Flammekaster. Alle dør. Alle dør. Fantastisk. Og der. Pis. Nå, jeg fik den. Okay. Okay, det er meget destruktivt spil. Man smadrer alt, hvad der er. Alt skal bare dø. Okay, hvor var missiler. Sådan der, double kill. Fantastisk. Ja, man får simpelthen nye unlocks hele tiden. Fantastisk. Sådan der. Hvordan fanden kommer jeg nu derop? Sådan der. Det er med at få alle dem her, for så det er dem, man bruger til at unlock nye ting. Yes. Han dræbte mig det røvhul. Yeah. Jeg elsker. Yeah. Sådan der. Bare eksplosion. Wow. Jeg skulle tæt på det der. Fucking retardo hund. Braids. Boom. Okay, det er faktisk ret awesome der. Okay, så hvis man smadrer mange af de her nærmest løfter, så det er alt. Så dør jeg. Fantastisk. Jeg skal dræbe dem alle sammen. Der er nu ikke nogen, der er i live. Hvis der er nogen i live, så kan de fortælle det. Og det vil jeg ikke. Yeah. Boom. Jeg elsker, at man bare kan snige op på dem. Og sådan. Det er sådan, det er når man klikker på det der special. Så kommer alt det her bare. Jeg elsker, at man bare kan smadre det hele. Bare eksplosioner overalt, og så dør man selv. Fantastisk. Helt fantastisk. Absolut fantastisk. I hvert fald, de kommer til at blive uploadet hver dag klokken 6:30. Fordi... Ja. Det er der... Altså, jeg står op klokken 6. Så... jeg ved hvor mange andre mennesker også står op. Jeg ved, mange de står op ved en 7-tiden. Så er de også op, når de er oppe. Vi skal lige vejen igennem der. Vi gør det her. Hov. De spiser de døde personer. Det er ulækkert.
os. Død. Jeg kan ikke komme op, fucking retarder hund. Jeg tror, jeg tager arbejde med vej, den her vej her. Den der. Meget effektiv. Og den der. Jo. Jeg elsker dem der, fordi så betyder de bare ligesom flyver de der nærmest raketter der. Oh shit, den der var hurtigt. Woo! Og jeg kan dræbe ham med den der. Jeg døde måske selv, men ved du hvad, det var. Boom. Okay, det var lige mit søn der. Tag kyllingen. Kyllingen vinder altid. Bro, dead. Hvad er den her? Jeg kan styre missilen. Hvad er det der? Hvorfor viser den derhen? Det var sgu fucking nemt det der. Var det det? Damn, jeg brugte bare mit special attack. Så døde den. Fuldstændig. Men i hvert fald, det var det for den her episode her. Hvis du kunne lide det her morgengaming her, så kan du smide et like, og så skrive, hvad alle skal spille. Jeg kommer til at spille det her Broforce indtil det slut forhåbentlig. Og ja, så er der ikke mere tilbage end at sige træder soldat.